God aften, boys. Jeg skal lige have åbnet den rigtige stream op, kan I se. Det er i hvert fald den forkerte, den der. Der var den. Sådan der. Er I klar? Det lykkes. Break er fyldt. Rasmus Stilbo rendte med sidste spot, som var Puteas spottet. Jeg kan simpelthen ikke huske, hvad hun hed. Hende Puteas var parret med Torrejon, tror jeg. Men Puteas og Bonmati var nogle af de to sidste, men der plejer ikke at være så meget kærlighed for kvindespillerne. Men Nina, du tog Bonmati og Puteas har altså begge to en rigtig, rigtig fin checklist. Er I klar? 4 barsebokse. Det bliver en fest, det her. 4 autoer, 4 relic og 8 nummereret. Og vi jagter de helt store. Vi jagter selvfølgelig Messi, Ronaldinho, R9 og en masse andre legender. Skal vi ikke bare hoppe ud i det? Og I skal ikke vælge bokser, fordi vi skal have alle sammen. Så spørgsmålet om vi ikke bare skal gå i gang. En auto per boks. En relic eller relic auto per boks. 2 nummereret. 8 pakker, 6 kort i hver. Er I klar? Og så har vi jo den her tykke pakke her. Den ligger i bunden, fordi at sådan indtil videre har det været sådan i alle dem vi har åbnet. Der har været en enkelt tyk pakke, som er en relic eller auto relic. Krydser fingre for noget lækkert til nogen. Det er dejligt, Nina. Det er til nogen og ikke bare til dig selv. Vi krydser fingre for nogle bomber til nogen. Held og lykke alle sammen. Og det er jo pick your player, så det er jo ret nice det her. Der bliver en god sortering bagefter. Men vi starter med ham her, som jeg har hørt er tilbage på landsholdet. Neymar. Nadal. Der var altså nogle af de her spillere til 10-15 kroner at hente, og der har vi Michael Laudrup. Jeg havde Laudrup i et case break af det her, uden nogen former for hits. Amor. Insert. Sorry. Amor. Og så har vi det her Camp Nou spot, som er simpelthen rammer. Jeg kan ikke huske, hvem der stak afsted med det, men det her har sit eget spot. Camp Nou spottet stikker simpelthen afsted med den første nummerering til 125. Så er det spot i gang. Det eneste ikke player spot. Nu skal lige justeres på den her. Dejligt. Marvi, er det dig? Dejligt head. Der var ikke nogen, der ville have Camp Nou. Jeg tror, du lavede en deal, så jeg tror faktisk, at jeg trækker hele prisen af dit Camp Nou spot. Nogen, der har været på Camp Nou, det har jeg faktisk, Nina, fordi jeg har faktisk boet tæt på Barcelona i næsten 2 år. Og jeg har faktisk været inde og jeg var inde og se en kamp, hvor Messi faktisk lavede en rekord. Jeg tror stadig, den står som rekord. Det var Barca Leverkusen i en Champions League kamp, hvor Messi lavede 5 æsker. Det tror jeg, det var flest mål i en Champions League kamp for en enkelt spiller. 7-0 eller 7-1, tror jeg, de vandt over Leverkusen i en Champions League kamp. Den må jeg inde og se. Angre. Q Walls. Dominguez.
God aften, Oliver. God aften. Men jeg gad godt ind. Jeg har også været på Bernabeu masser af gange, men jeg er jo Real Madrid-mand, så jeg har været flere gange på Bernabeu, men jeg gad godt se en Premier League-kamp, fordi altså, den der 7-0, 7-1 sejr der, det var en tam stemning. De sad jo bare viftet med de der tørklæder, og så blev der råbt Messi, og der var han. Lionel Messi. Det er Michael, der går hårdt ind, satser på ham her. Han popper op. Messi boy. Så Barca Celta Vigo 7-1, hvor Messi afleverede den til Suarez på straffe. Nice, Marvi. Selma, Ansu Fati, Pedri. Der kommer han sgu igen. Vi skal have ham i nummer. Cream of the crop, Lionel Messi og til 125. Pedri. Nice lille Pedri hit. 125. Barca mod Dortmund, det må have været 5 år siden. Nice, hvad endte den i Champions League, skulle jeg lige så spørge om. Jeg tror ikke Barca har været nede og rødt rundt i Europa League, har det? Hvad endte den, Oliver? Barca Dortmund, det lyder som en nice kamp. Pedri på tavlen. Pedri 125. Og Messi. Kom så med nogle bangers i dag. Dani Olmo, Rivaldo, Rafinha, Gavi, Jordi Alba og Camp Nou spotted. Marve, de skulle gerne være forskellige, de her forskellige billeder af Camp Nou, så vidt jeg kunne forstå. Eller så vidt jeg kan se. Fordi jeg ved ikke lige, hvor mange forskellige der er, men de er i hvert fald ikke ens alle sammen. Davic, Rookie, Saviola, Ferran-Torres, Nischkens, Fermin Lopez. Der var den igen. Camp Nou. Vi mangler en nummer. Nej, det gør vi ikke. Jeg har 2 numre. Vi mangler autografen og relic-kortet. Så vi mangler de 2 bomber. Fabregas 3-1 til Barca. Nice. Unai, Rookie, Xavi, Lewandowski og er det vores autograf, det her? La Masia. Det er vores auto. Den skulle have været med auto, den her. Den skulle have været med auto. Lionel Messi. Barca Dortmund på studietur, det lyder ikke dårligt, Oliver. Messi dominans indtil videre på podiet. Nu skal vi have vores auto. Tid til auto. Den ligger der bagved. Alexi Podeas, Marc Casado, R9, Samuel Eto'o og Cruyff. Cruyff, han har faktisk en fantastisk checkliste. Nu kommer vi til det spændende. La Masia. Så vi har en af de her Barca-drenge. Det kunne godt være Messi. Nice. Busquets. Sådan der, ham vil man gerne ramme. Busquets 27 af 50. Jeg tror faktisk, at Busquets han røg på en god deal.
fint hit. Rigtig fint hit. Busquets til 50. Hvem var det, der stak afsted med Mr. Busquets? Jeg kan faktisk ikke huske det. Men jeg kan huske, at Busquets røg på en kombi-deal. Det er jeg næsten sikker på. Jeg synes, jeg kan huske, at jeg trak noget af Busquets pris af. Vi skal nok ikke rode for meget rundt her, fordi lige om lidt, så skal vi alligevel have en relic op at stå, tænker jeg. Tillykke til Busquets spottet. Jeg ser bare noget rødt. Jeg håber eddermame med den er rød. Poteas, Rasmus Stilbo, hvis ikke du var vågen tidligere, det her er den her til dig. Dit spot, Alexi Poteas. Araujo, Eva Bajor, Ronaldinho. Jeg gad godt ramme en Ronaldinho. En lækker Ronaldinho. Et lækker Ronaldinho hit. Hvad har vi her? Er vi klar? Er den rød, den her? Eller er den bare helt normal? Kan vi få noget? Hvor står nummer hen? Vi har i hvert fald noget patch. Vi skal have noget nummer på. Til 5. 5 ud af 5. Den var rød. Migueli. Defender. Okay. Jeg tror, den her er gået rigtig billigt. Er der nogen af jer Barca-fans, der ved, hvem ham han er? Migueli. Penny sleeves. Thick ones skal jeg lige bruge. Migueli til 5. 5 ud af 5. Let's go. 5 ud af 5. Vildt. Relic contained on this card is a piece of official Camp Nou stadium seat last used in the final game. Så er der altså et rigtigt stykke sæde her. 5 ud af 5 Migueli. Congrats til Migueli spotted. Var det din, Nina? Ja tak, fik den for ingen penge. Jeg tænker, det var min første tanke. Jeg tænker, den er gået billigt. Men sådan er det. Tillykke med den. Det er den med fint 5 ud af 5. 5 ud af 5. Wow. Det er nice. Next box. Det tænker jeg er fint. 5 ud af 5 patch, seed relic, og så en Busquets autograf til 50. Det er faktisk en fin auto fra Busquets. Den kan jeg godt lide. Stor fed S, og så resten er egentlig meget nydelig. Er vi klar? Men jeg aner heller ikke, hvem han er lige nu. Men jeg er sikker på, jeg synes, der er lige en del Barca, men jeg er sikker på, at der er nogen, der ved, hvem han er. Alexi Poteas. Johan Cruyff. Marc Casado, Pau Victor, Rookie, Lewandowski og Camp Nou. Det var en base pakke. Enrique Cubarsi, Suarez, Eto'o, Pedro og ud af 75. Det kunne godt ligne, hvem er det?
Nice. Guardiola. Som virkelig ikke har styr på sagerne lige nu. Det sejler for City. Det var godt, at han nåede at forlænge Guardiola. Det var godt, at havde han ikke lige forlænget sin kontrakt med City, lige inden det begyndte sådan virkelig at sejle for alvor. Men Guardiola er 75. Og så et fint hit. Så siger vi lige farvel og tak til Lionel. Sådan der. Maradona. Bernal Rookie. Aitana. Niskens. Balde. Og Iniesta i insert. Lidt til Iniesta spottet. Ronald Koeman. Ter Stegen. Amor. Jamal. Hvad har vi her? Hvad er det her, vi har? Er det endnu et Camp Nou? Til 10. 10 ud af 10. Jeg tror, det er Camp Nou. Bum. Så den der Marvi. Shit, man. Vanvittigt. Bookend 10 ud af 10. Let's go. Altså, det ser helt ud som basekortene. Udover der er en nummerering på. Men 10 ud af 10, det kan vi ikke brokke os over, Marvi. Det var smukt. Så den der 10 ud af 10. Spottet, der gik for ingenting. Den tager vi sgu, Marvi. Tillykke med den. Jeg tænker, hvis man er Barca-fan, jeg tænker, den her er der sikkert collectors. Der er sikkert collectors til dem her. Men når man er Barca-mand, så tænker jeg, det er rigtig fint det. 10 ud af 10 og 5 ud af 5, det går meget godt. Det går meget godt. David, Saviola, Ferran Torres, Dominguez Rookie, Migueli. Og lidt mere Camp Nou til Marvi. Ja, det må være jersey nummer. 10 ud af 10 Camp Nou, det er... Vi kalder den jersey. Neymar, Angre, endnu en Laudrup. Laudrup Auto kunne også være smukt. Og Amor. Men det er ikke, det er ikke one of one. Men det er tæt på. Det er tæt på one of one. Selma, Kio Walls, Iniesta, men vi er ikke færdige nu. Må ikke... Skal da se, om vi kan trække en one of one. Til 99. Auto til 99. Bum. Rookie hit. Sådan. Der var så nogle af de her rookies. Jeg ved ikke, om alle har styr på, hvem der er rookies. Der var nogle af de her rookies, der stod længe. Davids rookie til 99. Fint hit. Jeg tænker, det er et rigtig fint hit. Tillykke til David spottet. Davids 99. Sådan der. Og så skal vi have vores patch. Er det din igen, Nina? Fedt hit. Men ja, Davids rookie til 99, det er et rigtig fint hit.
Stoichkov. Hristo Stoichkov. Nice. Araujo. Guardiola. Eva Pajor. Og Ronaldinho. 53 ud af 125. Og det er en af de her, hvad hedder den her? Det er den her med 3 på, jeg kan fandme ikke huske, hvad den hedder. Den er nice, den her. Prøv lige at tjekke den her. Der er simpelthen et helt hul ind her på den øverste. Den øverste, der er simpelthen helt, der er helt hul ind. Til 125. Frenkie de Jong. This card are pieces of the gold net used in the last game of a tifo displayed at the stadium closing ceremony. And okay. Tillykke til Frenkie de Jong spotted. Hvem har den? Hvem har Frenkie boy? Den er fed, den her, synes jeg. Frenkie boy. Vi kan næsten ikke tage 10 ud af 10 ned, kan vi det? Så tager vi lige Pedri ned. Og op med Frenkie. Next. Mangler nettet, ikke? Jeg synes det også, der stod der, det der rigtigt, der stod der goal net. Pieces of the goal net used at the last game of a tifo. Den skulle måske være her. Det ved jeg ikke. Måske skulle den være her. Vi har set dem, hvor der er et stykke net i. De ser i hvert fald anderledes ud. Det er godt, du er vågen, Christian. Det er sgu godt, du er vågen. Der mangler sgu da et stykke af nettet. Ja, det ser ikke ud til, der er meget goalnet i den der. Fabregas. Cruyff. Rafinha. Gavi, vi er halvvejs. Jordi Alba. Og Camp Nou unummereret. Marvi, du kan ikke, uanset hvad der kommer af Camp Nou, så kan du ikke brokke dig. 2 hits. Den skulle være øverst, er de på de andre kort? Ja, men der er ikke noget, det er også det, jeg siger, der er sådan en helt hul ind. Der er så et helt hul ind her på den øverste, på det øverste. Det er fordi, det er hullet i nettet, der er der i. Har der ikke noget med målet at gøre? Kan man klage til top? Jeg tror godt, man kan klage til top. Jeg tror virkelig ikke, man får noget ud af det, Christian. Jeg vil gerne prøve at understøtte det. Det er lidt som det der, når der mangler en auto i de der bokse, hvor der er, hvis nu der mangler en auto her i. Jeg tror godt, man kan brokke sig. Jeg er ikke sikker på, at de gør noget ved det. Jeg ved det faktisk ikke. Lewandowski. Dani Olmo. Og jeg har kørt en... vi har breaket en boks på tidspunkt. Jeg kan ikke huske, hvad det var, hvor der manglede en auto. Vi kørte den på break. Jeg har købt den ved spilforsyningen. Og så fortalte jeg dem det, så fik jeg faktisk en ny, altså af spilforsyningen. Men nu havde jeg det også på break, altså på video. Jeg ved ikke, hvordan det fungerer, hvis man sidder og åbner den selv, og så bare siger, at man mangler en auto. Men der fik vi faktisk en ny til breaket. La Masia. Dani Olmo. Jeg tror det var autografen.
Jeg ved ikke, hvorfor jeg troede, det var vores auto. Det var det ikke, men det er Dani Olmo til 99. Er det ikke dig, Cecilie? Jeg synes, du hoppede på ham her, Dani Olmo. Dani Olmo, boy. Jeg kan sagtens prøve at spørge, Christian. Så kan vi lige finde ud af, om der... Altså, det gode ved det, det er, hvis der er noget at gøre, så det gode ved det, det er, at vi sidder og åbner det på stream, så det er nemt lige at hvad kan man sige, sende beviser ind. Poteas, Ter Stegen, Casado, Ronaldo, Eto'o og Xavi. Enrique Gubarci, jeg tror det er de sidste Barca-bokser, jeg får dem her. Pau Victor, så har vi også åbnet, så tror jeg vi har åbnet 7 faktisk. Lamine, Cruyff, Johan Cruyff, til 125. Boom, Amor. Jeg tror også, han var en af de sidste, hvis jeg ikke husker helt forkert. Amor til 125. Kenneth, han skriver, de er pisse ligeglade. Det tror jeg tror egentlig, Kenneth, han har ret. Men jeg vil gerne for jeres skyld undersøge det. Men jeg tror simpelthen ikke, jeg tror slet ikke, at lige præcis med, at der ikke er et stykke net, det tror jeg, det er simpelthen slet ikke, de gør noget af det. Jeg tror, hvis der manglede en auto, så tror jeg, de er jo mere tilbøjelige, selvom jeg stadig tror, det vil være svært. Men at relic-kortet ikke er, som der står bag på det, jeg tror simpelthen ikke, de gør noget. Maradona, Saviola, Aitana, Suarez, Migueli og Camp Nou. Jeg gad så godt at rive en Messi auto. Michael, jeg håber, jeg river en Messi auto til dig. Koeman, Nadal, Ferran Torres, Nischkens, Fermin Lopez. Og er der auto på ham her? Xavi. Er det ikke en ung Xavi? Kom nu med en auto, mand. Satans. Xavi. Det var sådan et kort med målet. Jeg var på jagt efter, så lidt ærgerligt. Det mange. Er det Christian, er dig, der har Frenkie de Jong? Okay, jeg forstår, hvis det er dig, der har, så jeg skal nok undersøge det, Christian. Jeg tror lidt, jeg kan huske nu, hvor du skriver, at det er dig, der har Frenkie de Jong. Fik en Rooney til 4, hvor auto vender forkert, fik bare en finger. Henry. Eller Cristiano. Er det ikke Cristiano Ronaldo og R9's autografer, der er blevet byttet rundt på os? Der tror jeg også bare, man får en finger. Den lange finger. Pedri. Messi. Hvad er det her? Vores auto. Det er ikke R9 vel, når der står R. Hvem skriver R? Er I klar? Rivaldo. Nej, han skriver grimt, men Rivaldo til 99. Den er fin. Nej, hvor skriver han faktisk grimt? Rivaldo, nice hit. Det er lige ved, Kenneth. Det er lige ved, jeg tror, jeg kan huske, du har Rivaldo. Jeg er ikke sikker. Jeg er ikke helt sikker. Det er dig, Kenneth. Han skriver, yeah.
Sådan, Kenneth, mand. Tillykke. Rivaldo til 99, den er eddermame med fin. Mega nice hit, Kenneth. Tillykke med den. Rivaldo 99. Så Christian, lad os se om vi kan... der er simpelthen... har vi fået 3 nummererede? Det tror jeg, vi har prøvet før. Har vi ikke det? Stoichkov. Jeg havde faktisk en god fornemmelse af Ansu Fati. Det ved jeg ikke, fordi ham har vi trukket i nogle af de andre bokser også. Og i det break, jeg selv har været med i, der blev der også trukket en del Ansu Fati nummereret. Men her kommer han igen, Ansu Fati til 150. Fati. Guardiola. Nej, Christian, lad os se, om vi kan trække en Frankie de Jong til dig med noget net i. Den er til 50, den her. Så kommer nettet. Der var det. Det er sådan, der den skulle se ud. Det er sådan, der den skal se ud. Til 50. Nice. Kluivert. Det er så... kommer så nogle legender lige nu. Kluivert. Patrick Kluivert. Den hollandske måltyv. Kluivert til 50. Hvem har Mr. Kluivert? Til 50. Marvi, du kigger med. Jeg tager den her ned. Den er godt nok til 10. Men vi får lige lidt players op her. Jeg håber det er okay, Marvi. Sidste boks. Held og lykke. Lad os se, om vi kan trække en... hvad hedder sådan noget? Hedder det booklet? Der er i hvert fald både... der er vist både med triple og... er der ikke også med 4 outro på? Det er første gang, at patchkortet det ligger i den her side. Hvis I lægger mærke til det. Patchkortet har været nederst herover hver gang. Og lige over, der har autografen faktisk været. Nu har jeg lagt mærke til det. Autografen den har været i den der pakke. Og patchen der. I den her boks, der ligger patchen her. Og den er lidt tyndere. Den er så lidt tyndere, den her. Det er spændende. Den er ikke helt tyk. Den her er ikke lige så tyk. Det er spændende, det her. Det har jeg alligevel ikke prøvet før. Neymar Jr. Rivaldo, hvordan kan det være? Kubarsi, Ronaldo, Pedri og Xavi. Kenneth, er du glad for den der? Hvad skal den Rivaldo der? Er det til dig selv? Autografen, den kommer simpelthen her. Den kommer her. Vi sweater lige autoen, er det okay? Den lægger vi lige der. Fuldstændig bytter rundt på den her boks i forhold til, hvad de plejer at gøre. Alexi Poteas, Ter Stegen, Gio Walls, Dominguez Rookie og Lamine og Camp Nou. Enrique Saviola, Ansu Fati, Migueli, Dani Olmo, undskyld,
Ej, Neymar, der skete ikke noget, heldigvis. Neymar til 75. Den ser heldigvis, den ser spidse ud. Han plejer nu godt nok at komme galt afsted ham her. Men Neymar til 75. Tillykke til Neymar. Spotted. Det betyder, at jeg har været med i 20 cases. Vildt nok, Cecil. Har du ramt nogle bangers? Den skal i PC. Nej, skal net. Rivaldo PC, det lyder ikke dårligt. Neymar, den tager vi også. Neymar til 75. Hvor kom vi fra? Vi havde været igennem dem her. Yes, super. Vi next pack. Cecil, har du ramt noget vildt, og at når de kører cases, så er det er pick your player, er det ikke det? Ligesom det her. Nadal, Rafinha, Pedro, Fermin Lopez og Johan Cruyff. Koeman, Henry, Unai, Gavi, Lionel. Nice. Hvem var det, der gik med Lamine? Det er jo ikke rookie, men stadigvæk. Det er til 50. 2 ud af 50. Nice hit. Det er en god boks, den her. Neymar og Lamine Yamal i samme boks. Lamine til 50. Til 50. Hvad gør vi lige her? Jeg mangler plads. Sigurd. Sorry. Nej, det er okay. Nej. Hvordan fanden får vi lige skabt noget mere plads her? Ja, okay. Er I klar? Davic, Salma, Casado, Xavi, Iniesta og Camp Nou. Så har vi patch, og vi har vores auto, der ligger derunder. Spændende, hvad det her det er. Den er... Kan I se det? Den er så mindre. Spændende, hvad det er. Arupo, nu tager vi den først, og så tager vi autografen. Vi kan også have en relic auto, det har vi fået en gang. Ronaldinho, og endnu en Ronaldinho. Frenkie de Jong. Pedri til 99. Det lille hak, der er der desværre. Match worn. The relic contained in this card is not from any specific event or season. Men der står her, match worn. Til Pedri spotted. Nice lille Pedri hit til 99. Så er spørgsmålet, hvem der har Mr. Pedri. Nu bliver den her toploader jo for tyk, men jeg må se, om jeg kan finde en tyndere en bagefter, fordi han var altså ikke lige så tyk som de andre. Men Pedri til 99. Og sidste hit.
Jo, den kommer her, Marvi. Autografen, den kommer her. Skulle den meget gerne. Pau Victor, rookie. Jordi Alba. Guardiola, også skulle vores autograf meget gerne komme her. Auto til 99. Subizarreta 99. Kæmpe stor auto, fylder hele stickers. Og den er faktisk, hele autografen er faktisk inden for stickers. Hele auto er lige præcis inden for stickers. Det er meget flot. Subizarreta. That's it, boys. Ikke nogen helt kæmpe store bomber. Rivaldo Auto 99. Den kan noget. Busquets Auto. Miguelito 5. Vi kører lidt recap. Vi tager lidt recap. Jeg troede lige, det var Pep. Er dig, der har Pep? Kenneth, er dig, der har Pep? Recap. Dani Olmo til 99. Camp Nou 10 ud af 10. Ansu Fati til 150. Guardiola til 75. Amor til 125. Neymar 75. Pedri 125. Lamine Yamal til 50. Camp Nou til 125. Subizarreta til 99 auto. Davids 99 rookie auto. Busquets til 50 auto. Pedri til 99. Matt Swan. Frenkie de Jong uden stykke nettet i til 125. Kluivert til 50. Rivaldo til 99 autograf og lavest nummereret 5 ud af 5. That's it, boys. Tak for nu røg forbindelsen lige, men den er tilbage igen. Tak for i aften, boys. Og rigtig god uge næste uge. Ses vi lige pludselig. Hej hej.